Fra i søndags og frem til februar 2011 vises udstillingen Lyset og Leret af kunstneren Linn Utzon på Keramikmuseet Grimmerhus. Linn Utzon, som er datter af Jørn Utzon, arbejder i mange forskellige genrer og dimensioner. Fra arkitektudsmykninger verden over til keramik, hvor hun har hentet inspiration fra alle de lande, hun har arbejdet i. Her viser vi i korte klip et udsnit af Linn Utzons værker. I næste uge sender vi fra selve udstillingen.